Ja, og utrolig masse sne, der kommer ned, hva'? Ja. Kan du sige hej? Okay, det er koldt. Jag ska stå här och kolla på vädret. Pappa, kan jag också se? Hej. Kan vi se at gå ind igen? Jeg tror, det er nok lidt for koldt her udenfor uden tøj på, hva', Anna? Ja, jag tog 15 solråd. Jag frågade om hon ville gå ut i stan. Det er nok mest plask eller noget. Eller?